Men ellers, ja, big up til dronningen. Hun er officielt i graven og sådan noget. Yeah, ja, man. Jeg så, at det var eller med, at... hvor mange... Hvor, sådan 5 nej, milliarder? Nej, det er jo bullshit. Jamen, det synes jeg ikke. Jeg læste også selv. Der stod 5 milliarder så dronningens begravelse. Og det var sådan 60% af hele befolkningen eller sådan noget. I verden. Hvad? Ja. 5 milliarder? Ja. 5,6 milliarder eller sådan noget, havde set dronningen blive begravet. Og det har så været, hvad de sagde, 60% af befolkningen. Og så sagde alle også, det er bullshit, fordi det svarer nærmest til, at det er alle, der har mobiltelefoner, der har set dronningen blive begravet. Men er det kun 60%? Jeg tror det var 7. Jeg troede også, at 5,6 milliarder burde være en meget større procentdel af befolkningen. Lige meget, jeg synes, der stod 5 milliarder. 5,69 billion. What the fuck? Nej, det passer ikke. What? Ja, det er bullshit lige meget, det tror jeg også. Så du det? Nej. Så du det? Nej, jeg vidste ikke, jeg havde helt glemt, det var sket. Hvornår var det? Var det i går? Var det ikke lørdags? Jo, nej, i går. Følgelig i går. Jeg synes, der er så mange tweeter om det går. Jeg så bare en på TikTok, der sådan, man har bare heller ikke noget andet valg i England, fordi alle kanaler havde sat det på. Det er også, jeg så en, der lige vist emoji-filmen. Oh, nice. Så. Ja, jeg tror, jeg så det der billede af, at det ville bare være alle kanaler, der bare 400, 400, 400, 400. Ja. Oh, no.